I denne podcast vil jeg kigge på, hvordan man kan vise uafgørbarhed. Ved hjælp af beregningshistorier. Selvfølgelig er der en ting, som er helt tilfælles med alle andre beviser for uafgørbarhed. Det er, at reduktion er involveret. Men alle de reduktioner, som kommer til at finde sted i den her pencast, de kan bruge af beregningshistorie. Så det allerførst, jeg vil gøre, det er, at jeg lige vil minde os om, hvad beregningshistorie for Turing-maskiner det er. For det er beregningshistorie for Turing-maskiner, vi primært kommer til at tale om. Derefter, så vil jeg kigge på nogle beslutningsproblemer for noget, der hedder lineært begrænsede automater. Og faktisk også nogle beslutningsproblemer på kontekstfrie grammatikker. Der kommer et par stykker af dem. Og vi skal selvfølgelig også have indgivelser. Godt. Når man snakker om accept af Turing-maskinen, så husker vi måske, hvornår det var, at en Turing-maskine den accepterer en streng. For en Turing-maskine M, den accepterer, som sagt, W, hvis der findes. En følge af konfigurationer. C1 op til CK, sådan at den første konfiguration, C1, det er Q0W, så det er en startkonfiguration. Så skal det gælde, at CI, den fører til CI plus 1 for alle mellemliggende konfigurationer. Det vil sige for I mellem 1 og K. Det her skal være mindre end der. Og så har vi den sidste betingelse, det er, at CK skal være en accepterende konfiguration. Sådan en følge af konfigurationer her, det kalder vi for en accepterende beregningshistorie. Så en Turing-maskine accepterer et input, hvis det input giver anledning til en accepterende beregningshistorie. Og mange gange, når vi skal lave reduktioner i den her pencast, så gør vi brug af netop det faktum. Det allerførste, jeg vil kigge på, det er nogle uafgørbare beslutningsproblemer om det, der hedder lineært begrænsede automater. Hvad er en lineært begrænset automat for noget? Jo. Det er bare en Turing-maskine. En lineært begrænset automat. Også kendt som en LBA. Jamen, det er en Turing-maskine, men det er en Turing-maskine, der for et hvert input kun bruger de felter, som input er skrevet på. Så ikke noget med at bruge ekstra felter end det. Kun de felter input stod på. Og hvis man tænker tilbage på de eksempler på Turing-maskiner, som vi har haft allerede helt tilbage i den første pencast, så vi, at sådan et sprog som de strenge, der var på formen W, hash W, hvor W
Han strænger af og beder. Det sprog, der fandt vi en Turing-maskine, som kunne genkende det. Og den Turing-maskine bruger faktisk kun inputsplads, så det her sprog kan faktisk accepteres af en LBA. Og maskinen har jeg sådan set allerede set dengang i den første pencast. Der er også sprog, som ikke kan accepteres af en lineært begrænset automat, og at det forholder sig sådan, det bliver klart, når vi kigger på de næste problemer. Først skal vi dog se, at der er også et acceptproblem for LBA'er. Og det er problemet givet en lineært begrænset automat M, og at input W, vil M så acceptere W. Og det er jo acceptproblemet, men nu for lineært begrænsede automater. Parametren her, det er M. W, så det her, det svarer til acceptproblemet af LBA, ALBA. Det er sproget af alle de beskrivelser i M og W, hvor det gælder, at M er en LBA. Og M accepterer W. Så det ligner A til M. Næsten til forveksling, men forskellen er, at maskiner nu er lineært begrænset automater. Og det vi opdager til vores forbløffelse, det er følgende sætning. Det er, at ALBA er faktisk afgørbart. Så her er et acceptproblem, der er afgørbart. Og det er et problem for en bestemt slags Turing-maskiner. Men det er afgørbart, og den her sætning er også interessant, fordi det viser jo, at LBA'er kan mindre end Turing-maskiner. For hvis en LBA, hvis en hver Turing-maskine kunne simuleres af en LBA, jamen så ville det her problem da ikke være afgørbart. Fordi A til M er uafgørbart, ikke? Så det her viser i sig selv, at lineært begrænsede automater kan mindre. De er ikke så udtrykskraftige. Der findes ganske enkelt en forskel mellem ABR, LBR og Turing-maskiner. Hvordan kan man vise, at acceptproblemet for LBA'er er afgørbart? Jo, det er egentlig ikke så svært, når man tænker over det, fordi hvis nu vi kiggede på båndet for sådan en LBA, ja, jamen den del af båndet, som vi må bruge, det er den del, hvor der er input på. Og den del kunne have længt ind. Og lad os nu se, hvor mange forskellige konfigurationer kan den her maskine være i. Den kan kun være i endelig mange faktisk, fordi der er kun endelig mange symboler, der kan stå på båndet. Og der er kun endelig mange tilstande, vi kan være i. Og der er kun endelig mange steder, hovedet kan stå. Så der er kun endelig mange konfigurationer. Givet en input-streng, W, længde N, jamen så er der kun endeligt mange. Mulige konfigurationer, vores LBA kan være i. Og hvor mange er det? Jo, det kan vi faktisk regne ud. Fordi hvis nu vi siger, at antallet af tilstande i vores automat, det er Q. Antallet af bondsymboler, det er kalder vi G. Jamen, så er der kun Q gange N
gange G i endelig mulig konfiguration. Og hvorfor det? Jo, det her, det er antallet af mulige tilstande, vi kan være i. Så det er det valg, vi har med hensyn til tilstand i en konfiguration. Det her, det er de steder, hvor det er antallet af steder, hvor læserud kan stå, input og længde ind, så læserud kan stå n forskellige steder, så vi skal gange de to tal. På hvert af de n felter kan der stå et af g forskellige tegn, så det må blive g gange g gange g gange g n gange. Så det her, det er antal mulige strenge, der kan stå på båndet, så det her, det er det antal mulige konfigurationer, der kan være. Derfor så er her en afgører, for Alba kommer her. Den siger simpelthen på input m,w, jamen lad som sagt Q være antallet af tilstande, og G være bondalfabetets størrelse, og N det er længden af inputstrengen. Jamen så simulerer vi bare M på W i Q gange N gange G i N til skridt. Og hvis M er accepteret, så accepterer vi. Og hvis den ikke er accepteret, så er det der må være tilfældet. Og så skal det så acceptere. Hvis M ikke har accepteret nu, så er det fordi M går i en uendelig lykke. Så ellers, så afviser vi. Så det er en afgørelse for Alba, og grunden til, at den går godt, det er jo, at fordi det kun er en endelig mangel konfiguration, så ved vi, at hvis den konfiguration, vi kommer til at se igen, jamen hey, så er det fordi maskinen går jo ind i løbet. Det ved vi, for en lignende begrænset automatisk vedkommende. Så beslutningsproblemet er afgørbart. Hvad med tomhedsproblemet? I næste del af pencasten, så skal vi se på tomhedsproblemet, og der er desværre dårligt nyt på vej.